Vil du i gang med kryptovaluta? Start med at downloade Binance-appen direkte på din mobil. Det er hurtigt og nemt, og du kan begynde at handle på få minutter. Når du har hentet appen, åbner du den og går til tilmeldingssiden. Her skal du blot indtaste din e-mailadresse eller mobilnummer og vælge en sikker adgangskode. Indtast min henvisningskode under tilmeldingen, så får du helt op til 20% rabat på handelsgebyrer og kan modtage en velkomstbonus fra Binance. Link og kode finder du i beskrivelsen. For at aktivere din bonus og få fuld adgang til platformen, skal du gennemføre identitetsbekræftelse, KYC. Bare rolig, det tager kun et øjeblik og gør din konto ekstra sikker. Når du er bekræftet, kan du nemt indbetale danske kroner eller krypto og begynde at handle. Hele processen er lavet, så nye brugere får en flyvende start. Vidste du, at Binance er verdens største kryptobørs? Her får du adgang til tusindvis af coins, lave gebyrer og de bedste tilbud til nye brugere.